Efter mange års arbejde fra ligestillingskomiteer vil jeg nu gerne byde velkommen til verdens første parapsykolympiske lege. Ja, som den normale tradition har vi fået båret den olympiske ild ind. Den er de sidste 2 dage blevet båret i stafetløb af den internationale pyroman-sammenslutning. Ja, de har udvist stor iver og er skudt over stepperne som en steppebrand. Ja, vi hopper over til første disciplin, der er træspring for folk uden korttidshukommelse. Ja, han tager tilløb, og han springer, og han springer, og han fortsætter, og... Ja, det må vist være ny personlig rekord. Efter etiske overvejelser har vi valgt at aflyse dart for folk med nålefobi. Og vi kaster i stedet et blik over til maratonløb for folk med dybt liggende separationsangst. Ja, jeg får at vide, at løberne står klar. Ja, sikke en start. Ja, vi bringer resultater, når disciplinen er afgjort. Vi siger tak for nu og vender stærkt tilbage senere med flere parapsykolympiske discipliner.